På Health and Rehab-messen i Bella Centeret mødte vi Martin Hjort fra Innovate. Vi har præsenteret på messen i år et nyt, dynamisk, interaktivt ståsystem, som hedder Happy Rehab. Systemet bygger på kombinationen af bevægelse og computerspil, hvor at brugeren aktivt kan træne ledbevægelighed, muskelkontrol og balance. Desuden er der en movement-funktion, der bevæger brugeren igennem på en behagelig måde, hvor man får mobiliseret led fra ankel, knæ og hofteledene igennem. Systemet står her ved siden af mig og kan bruges af mange forskellige personer. Det kan være personer med en erhvervet senhjerneskade, det kan være personer med medfødt hjerneskade i form af cerebral parese, og det kan være andre med neurologiske lidelser. Det, der sker her, det er, at brugeren er i gang med aktivt at lave knæekstension, flexion, hvor at I ser, at benstøtterne er dynamiske og interaktive. Bevægelserne, som personen her udfører, styrer forskellige objekter på computerskærmen, hvorved at hun får feedback på de bevægelser, hun gør, og dermed opnår en træning og læring omkring ledbevægelighed og hvordan benene de arbejder i forhold til hinanden. Hun er her i gang med at skrabe et billede fri fra de røde prikker, som I kan se, der blinker, og det foregår simpelthen ved hjælp af de her aktive bevægelser over benene. Kommer der et nyt billede frem, og på samme måde arbejder hun med aktiv knæekstension, flexion, og får skrabt et billede frem bag ved det røde felt. Og der findes andre øvelser med andre formål, blandt andet noget med vægtoverførsel, hvor at man ved hjælp af vægtbæring på højre og venstre ben kan lave vægtoverførselsøvelser, som igen stimulerer det her med at få vægt på begge sider af kroppen og begge sider af benene. Et eksempel på vægtoverførselsøvelser er her, hvor I kan se ikonet oppe i hjørnet, der viser, at det styres ved hjælp af vægtoverførsel. Drejer hele brættet her i takt med, at vægten overføres fra højre ben til venstre ben, og det går således ud på at få bolden igennem banen, fange stjernerne og komme til mål. Den sidste funktion, som er implementeret, er en movement-funktion, hvor der på skærmen her kører en animation, det vil sige en videosekvens, som bare kører igennem, mens personen bliver bevæget igennem aktiv, eller hvad skal man sige, inden for de områder, vi har indstillet systemet til på forhånd til brugeren. Og man får både ankel og knæ og hofteledene bevæget igennem på en behagelig og stille og rolig måde. Det er godt for blodomløb, det er godt for kredsløbs og for fordøjelsen, samtidig med, at vi får aktiveret venepumperne. Systemet, som vi ser her, forhandles af Innovate i Danmark, og afhængig af, hvor meget udstyr man skal til, computer, ekstern skærm osv., kan det fås fra i størrelsesorden 80 til 100.000 kroner, afhængig af størrelsen, om det er et børnestørrelse, et unge stativ eller til de voksne. Her ses vores TrexPads, som er interaktive trædesten, der giver et lyssignal, når man træder op på dem. Lyssignal kan være en farve, der matcher de andre pads på gulvet her. Det vil sige, når brugeren træder og får et orange signal, skal man finde en orange på gulvet og træde hen på den. Nu står hun på en lilla og skal finde en lilla, og nu skal hun over på en grøn, orange, og så videre, og så videre. På den måde træner vi det visomotoriske, det vil sige, at man skal afkode farven, kommandoen man står, man skal orientere sig og finde en pad i den farve, som lyssignalet viser. En anden funktion i TrexPadsene er en kraftskala-funktion, som vælges ved at trykke på foden på siden af padden, og her giver padden et udslag på, alt efter hvor meget vægtbæring brugeren har på padden, og står man på 2 af dem, kan man lave vægtoverførelsesøvelser, hvor det tydeligt visualiseres ved hjælp af de farvede lysdioder, hvor meget vægt man har på henholdsvis højre og venstre ben.
Og på den måde kan både brugeren og en eventuel terapeut afkode, om personen står i balance eller har mere vægt på højre eller venstre ben. Det er super godt til træning af for eksempel senhjerneskadet, personer med dårlig balance eller nedsat funktionsevne på anden vis. Den sidste funktion, de indeholder, er en balancefunktion, som indikerer forskellen imellem vægtbæringen på hælene, hvor at lyset går til brugerens venstre side, og hvis man kommer frem med vægten på tæerne, så går lyset til brugerens højre side. Og står man i midten og har balance, så vises det med hvide lysdioder i midten. Og det bruges også til blandt andet balancetræning. For de rutinerede brugere, jamen, så er det noget med etbensøvelser, og ellers så kan det gradueres ved hjælp af følsomheden, som kan justeres på padsene. Ydermere er padsene magnetiske og kan hænges op på vores vægtavler, der findes til systemet, hvor de tilsvarende funktioner også kan anvendes. For eksempel random-funktionen, som vi ser her, hvor det er arme, hænder, arme, skuldre, vi træner, i stedet for det er balance og vægt. Der er også kraftskala-funktionen er også god til hænderne, hvor man kan visualisere, hvor meget kraft man trykker med på fladen deroppe. Og det kan både være en aktiveringsøvelse og selvfølgelig også en styrkeøvelse, man kan træne på den måde. Og følsomheden kan justeres med plus og minus på siden. Trexpadsene findes i sæt af 6 styk, 9 styk eller 12 styk, hvor det selvfølgelig er afhængigt af træningsformål og hvor meget fleksibilitet man ønsker. Opnår man selvfølgelig mest, hvis man har det store sæt med 12 styk, og ellers så er startsættet med 6 rigtig godt til at komme i gang med. Prislejet for 6 styk starter ved lige knap 15.000 kroner eks moms.